Vi står her med CF Moto. Deres 800 MT Explorer, det er deres flagskib af en adventure touring cykel. Det her, det er et sindssygt produkt. Du får USB-stik standard, men det er ingenting. Her er der fartpilot, der er Apple CarPlay, der er hele skærmen, 8-tommer skærm er en touchskærm. Den kommer med dæktryks-sensor i hjulene. Den kommer med quickshift op og ned. Den kommer med sædevarme, varmehåndtag, fartpilot, alting standard. Derudover så er motoren en 800 kubik, 91 heste. Ja, det er bare et lækkert produkt. Men jeg synes lige, du skal komme hen og kigge skærmen her. Det her instrumentering, det kan noget. Hele skærmen er 100% touch. Så ja, du kan styre den fra kontaktsættet eller med fingrene. Derudover er motorcyklen med kyb affjedring, både for og bag, som vi kender. Det er japansk, og det er lækker. Vi elsker kyb her i butikken. Hjulene er slangeløs EFL. Ja. Derudover har motorcyklen en radar bagpå, der viser, hvis der kommer til bagfra kørende trafik, hvor at trafikanterne ligger i forhold til dig, i forhold til kollisionen. Derudover kommer den også standard med toglygter. Ja, fuld LED, alt. Så hvis du drømmer om en fuldspækket adventure touring cykel, så er det her det helt rigtige valg. Sådan en her, med alt det vi lige har snakket om, koster kun 158.900 kroner. Det er vanvittigt billigt. Derudover skal vi huske, at alle CF Motors produkter har 5 års fabriksgaranti. 5 års fabriksgaranti og toppen af poppen i udstyr, kvalitet. Så det her, det er et besøg værd. Så kig forbi butikken, eller hop ind på vores webshop. Der kan I se alle modeller, der er specifikationer, alting. Og ellers kig forbi, ring, send mail. Vi står klar til at hjælpe dig. Allerede nu kan du forudbestille din CF Moto til næste år. Og det har vi allerede mange, der har gjort. Så kontakt os. Vi glæder os til at se jer.